På billedet ser vi to nerveceller. Vi kan se, at cellerne har en cellekrop, en cellekerne og nogle dendritter. Dendritterne leder nerveimpulser ind til cellekroppen. Nerveimpulserne kan så videreføres af den ranvieriske indsnævring ud igennem aksonet og udenom myelinskederne, som så kan føres videre til endeterminalen eller synapsen, hvor nerveimpulsen så kan føres videre til en ny celle. Og på dette billede ser vi en cellemembran, hvilket vi kan se på det dobbelte fedtlag. I cellemembranen er der en natrium-kaliumpumpe, og så er der også nogle natriumkanaler og en kaliumkanal. Det vi så ser her, eller de gule prikker, det er kaliumionerne, og de lilla prikker er natriumionerne. Det som er specielt ved natrium-kaliumpumpen, det er, at ved hjælp af aktiv transport fører vi 3 natriumioner ind fra cellen af og ud, og vi tager så 2 kalium ud fra cellen af og ind i cellen. I kanalerne så er det så sådan, at man ikke fører begge ud og ind, altså 3 natrium ud og 2 kalium ind, men der kan de bare gå ind, eller der kan for eksempel i kaliumkanalen, der kan kalium bare gå ind og ud en af gangen. I dette billede ser vi også en nervecelle. Vi ser en synapse og nogle receptorer. Fra synapsen kan vi få en nerveimpuls, som føres ind i den nye nervecelle. Vi ser også på cellekroppen, at der sidder en natrium-kaliumpumpe. Ved at der sker potentiale for en natriumkanal åbnes, stiger spændingen inde i cellen, altså den bliver mere positiv. Ved at den så når en tærskelværdi, åbnes samtlige natriumkanaler i området, og der sker og til sidst vil der nå et aktionspotentiale. Ved at nå aktionspotentialet kan cellen indvendigt ikke blive mere positiv, og natriumkanalerne lukkes med det samme, og kaliumkanalerne åbnes direkte derefter, og dermed vil der opstå hvilepotentiale igen. Og på det her billede så ser vi så et close-up af det, som Jonathan har lige sagt. Vi ser potentiale for, at en natriumkanal åbnes, og det gør, at spændingsforskellen ændres, og spredningen bredes ud gennem aksonet. Og det er så igennem diffusion. Nerveimpulsen kører igennem aksonet, og derved lukker natriumkanalerne bag sig, så den heller ikke løber tilbage. Dermed opstår der et hvilemembranspotentiale i cellen igen.